er absolut veteranerne blandt Grand Prix'er, i hvert fald i år. 6 gange har de været med, og 2 af gangene er de blevet nummer 1. Og de har endda tildelt os en flot fjerdeplads ved et europæisk Grand Prix. Og ikke nok med det, de får også i år lov til at bryde reglen om, at vi maksimalt må være 6 på scenen. Ja, ja. Det er Kjeld Haik, der har skrevet historien om folk, der ikke kan lade være med at trampe på andre. Kan du se, hvad jeg sagde? Vi præsenterer sang nummer 9 her med Kirsten og Søren. Som en transe, og får du din chance, så vil jeg med garanti. Og jeg bliver den lille, og så vil du drille mig og sige. Ja, det kan være, at vi skal have en ny kameramand. Jeg har i hvert fald et par kuttemagnyler, Bjarne, hvis du skal få brug for det til lidt senere. Vi har præsenteret Kirsten og Søren med Søren og Kjeld Haik. Kan du se, hvad jeg sagde? Og 6 år i rap her og 2 vinderpositioner. Ja, det tror jeg er en slags europæisk rekord, uden at jeg skal gøre mig klog på samtlige landes lokale Melodi Grand Prix'er. Og den ekstra deltager i Kirsten og Søren-truppen, ja, viste sig heldigvis ikke i aften, men lå trygt i Kirstens mave og viser sig forhåbentlig først til juni, hvor der kommer en lille ny Sigurd.